God aften og velkommen til programmet. Vi lægger ud med et brag af en åbning på programmet i aften. Her ved siden af mig står nemlig for tredje gang Svend Falkenberg. Og du er klar til at give os endnu en smagsprøve på dit roadshow. Øjenshow. Øjenshowet. Og hvad er det, vi skal høre i aften? Overturen. Øjne i natten. Overturen, øjne i natten. Værsgo, scenen er din. Super. Super fedt. Skal vi lige tage næste akt også? Det er det godt. Og det er? Det er øjne som meloner. Tak skal du have. Vi er tilbage lige om lidt. Jo. Og så hvad? Og så samler jeg dig op. Jo, fabelagtigt. Det siger vi. Vi ses mand og Bjarne, ja. Ciao. Skal jeg nu prøve, at der ligger en lille tulipjæls hår her, hva'? Jeg har en anden idé. Vi skal prøve. Så siger vi godmorgen. Godmorgen. Jeg har været ved bageren. Danmark, Holstebro. Søndag. Tommy Lacour, for lige at opdatere dig på dit liv. Tulle Gert. Nå, du lige faldet i søvn der? Ja, jeg er lige faldet i søvn. Hvad? Vi fik da også et glas rødvin i går, selvfølgelig. Ja. Lørdagsrødvin. Hvad? Du fik da et par glas. Fik det i hvert fald tungen på glæde. Ja. Jeg har købt de gode croissanter ned fra bageren. Nå, det er jo dejligt. Ja, jeg må også ellers se at komme op. Chokolade. Det er mærkeligt, jeg er så træt. Ja, hvorfor er du det? Jamen, jeg tror, det må være... Men til stuen nede i børnehaven, det har bare været... ren stress og jag. Mhm. Hvorfor det? Ja, fordi der er sygdom, og ingen lige så meget de eneste, der har været på stuen med... 16 skrigende børn, det er fandme ikke. Jeg synes, at jeg har dundrende hovedpine nu. Terroriserer han da stadigvæk ham, den lille Sebastian? Nej, det er ikke så galt længere. Hvad? Nej, det er ikke så galt længere. Det er mere... Det er mere dem alle sammen? Nej, det er jo hårdt, når der ikke er nogen. Når vi kun er Inge-Lise og mig om det. Ja. Så er det jo klart, det er hårdt. Ja. Skal jeg lave noget kaffe? De har købt båd derovre. Har du set det? Hvad? Har de købt båd? Ja, Jeanette og Jan. Det må da være deres. Skal vi ikke også have en båd? Lad os nu lige få styr på, hvordan det hele ser ud omkring økonomien og alting. Det er jo ikke nogen hemmelighed. Det bliver dyrere, end du sagde til mig, det ville blive. Og i stand sætte det sted her. Du sidder der i en lederstilling. Jeg kan ikke passe. Chef. Chef, ja, selvchef, ja. Det tjener man da ordentligt på. Jo, men det, nu er det jo ikke, fordi jeg har... Jeg er jo selvchef, men den eneste sælger, trods alt. Nej, jeg siger heller ikke, at vi skal. Jeg spørger, om du vil prøve at kigge på det. Jeg vil ikke prøve at kigge på, at vi skal have en båd nu. Det stresser mig, du siger det. Er du klar over, hvad det kostede at bygge det her om? Der er ingen grund til at råbe. Du startede med at sige, at det var 300.000, vi ville lægge i det, og så bliver det pludselig 800.000. Det er bare en væsentlig budgetforstørrelse. Hvis vi skal tale sammen, så bliver vi nødt til at være i en ordentlig tone. Det der, det gider jeg i hvert fald ikke høre på. Det eneste, jeg foreslår, det er, kunne det være dejligt at få noget adspredelse, så vi ikke sidder her hver eneste søndag? Ja, men så køb en PlayStation. Hvad er det her for noget? Hvad for noget? Hvordan er vi snakker til hinanden? Det kan ikke passe, at vi ikke kan sige ting til hinanden, uden at fare op i flint. Nej, det er også rigtigt. Kan vi ikke lægge os lidt? Jeg har brug for lige at mærke dig lige i oven. Det er bare, jeg føler, at jeg skal bære det ansvar. Det er også hårdt.
Ikke snak lige nu, Tom. Nu skal du bare... Det kan jeg sammen med mig. Ja. Så prøv at holde den ordentlig tone, hvis... Jo. Men... Du er dejlig. Du er... Musa. Du er dejlig. Du er dejlig. Så skal det handle om mad her i studiet, fordi ved siden af mig, der har jeg nemlig fået besøg af, hvad kalder man jer egentlig, gourmet-restaurant-indehaver? Ja, bare gourmet. Godt. Ja, gourmet. Ja. Freddy og Teddy Rommedal. I er indehaver af restauranten Le Petit... Le Petit Maison. Maison, ja. Som på dansk betyder, det er lille hus. Ja, det gør det. Ja. I er herinde i aften, fordi I har lovet at give et bud på en moderne dansk natmad. Et moderne dansk stykke natmad. Ja, og jeg troede lige, vi var kommet til begravelse med kisten her. Nå, okay, nej, det er et skrivebord, ja. Ja, ja. Ja. Det var lidt bare, det ligner en kiste. Nej, jeg var med på deres skrivebord, så. Ja, okay. Ja. I har taget det her stykke mad med, ja. Som vi skal kigge lidt nærmere ja. På. Ja. Og jeg synes egentlig bare, at vi skal... Jeg ved ikke, hvem af jer, der vil lægge for med at fortælle om, hvad det er, vi skal sætte tænderne i lige om lidt. Det er jo ikke et normalt stykke natmad. Nej, det er det ikke. Det er ikke natmad, som vi forstår det med salt, kød og leverpostej. Det er det. Hvad sagde du? Jeg sagde med salt, kød og leverpostej. Nej, det er vel sådan noget, du plejer at spise. Ja, det må jeg indrømme. Det gør jeg faktisk. Nej, du. Nej, det er ikke det, vi skal have fat i her. Nej, du. Nej, det her det er den type natmad, I serverer på... På Le Petit Maison. Det lille hus. Ja. Lige præcis. Det lille hus, er det egentlig... Er du bevidst en reference til toilettet, det lille hus? Nej. Det er Le Petit Maison. Ja, det lille hus. Som det, vi har at gøre med. Ja. Skal ud på det lille hus. Lad os tale om maden. Lad os tale om maden. Det er et moderne stykke natmad. Vi kan starte fra en ende af her. Hvad er det, vi har bygget op af? Det er Teddy, der har bragt brødet, kan vi sige. Ja, et klassisk stykke rugbrød. Og hvad har vi så på? Nej, det er ikke et klassisk stykke rugbrød. Nej, det er det ikke. Det ligner det. Nej, det er det ikke. Okay. Det er det bestemt ikke. Nej. Her har vi simpelthen noget koldpresset pumpernickel, som er blevet blødt op i en øl. Og dertil johannesbrødkerner. Det hele er så rørt op i en rødbedepuré. Så det er simpelthen brødet. Så det er ikke almindelig dansk rugbrød? Det er det ikke, nej. Så ligger der ovenpå dette pumpernickel et leje af mælkeblanceret kamelhår. Ja. Det er en specialitet, som vi er berømmet for på en løbbedimensor. Ja, mælkeblanceret. Det er virkelig lækkert. Ja, det er. Melhår. Ja. Ja. Og så har vi... Ja, så har vi her, den lille her. Det er simpelthen grislingehjerne. Ja. Blanceret i karse og græs. Og derfor den lidt grønlige farve her. Og de er jo svære at få fat i, sådan nogle grislingehjerter. Ja. Det er ulovligt jo i Danmark. Der skal man uden for landets grænser. Der skal vi til importen og plinde. Ja. Og så det sidste stykke her, det er... Ja, der har vi på siden en snegle carpaccio. Ja. En snegle carpaccio? Ja. Præcis, fra den pakistanske trompetsnegl, som man skærer i. Ja. Papirstønde skiver. Ja. Ja. Og så marinerer Teddy den jo. Ja, så marinerer jeg den jo i en tisselolie. Som er tilsat hvid peber og jordetaksalt, og det giver altså den her helt fremragende konsistens og smagsnuance. Som du nok ikke har prøvet. Nej, det tror jeg ikke, jeg selv, nej. Fra din, nej. Dit fra dit danske proletarkøkken. Nej, det tror jeg ikke, jeg har. Ja. Det var sjovt. Ja, ja. Lad os prøve lige at tage det sidste på tærken her. Her er noget, hvad er det? Noget det er en ost. Ost, som jeg har været... over ved det vestligste Nordjylland og hente. Ja. Der ligger et lille mejeri. Fint. Og her der har vi hvor den går, mejeriet. Og det er så sjov historie, fordi
De laver simpelthen osten på Puma-mælk. På Puma-mælk, ja. Okay. Og det er en fremragende ost. Garanteret. Og her har vi så et stykke, hvad er det, et stykke medisterpølse, eller hvad er det? Hvad siger du? Hold da kæft. Ej, nu tager du gas. Medisterpølse, ja. Nej, hvad er det så? Det er bestemt ikke en medisterpølse, nej. Det er en falkepølse. En falkepølse. Ja. Og så den, til sidst et stykke. Den er kogt i valfedt. Hold da kæft, det er helt utroligt fornemt. Ja, det må jeg ikke sige. Det er rammeravn. Den står til 1695. På Le Petit Maison. Den får I nok svært ved at lokke mig med på. Prøv at smage. Ja, jeg skal nok smage på den. Prøv at smage, min ven. Det er nemlig det, vi skal til nu. Ja. Men allerførst så vil jeg lige spørge, får I aldrig lyst til sådan bare et ganske almindeligt dansk stykke smør? Nej. Det må jeg sige nej til. Nej, det kan jeg ikke lukke jer med på. Nej, det kan du ikke. Jeg vil ikke få rent mit indre med det. Får du aldrig lyst til at gå en tur i Fakta? Ja. Nej, heller på det lille hus, ikke? Løbet det med sådan. Ja. Nå, men jeg vil smage på det her. Ja. Og hvordan, hvad skal jeg? Skal jeg vel en bid af her? Skal jeg have ost eller noget? Den ene hånd skærer, den anden den stikker. Ja. Skal der ost eller noget på, eller er det bare... Ost! Ej, den spiser du for sig. Ja. Okay. Ja, jeg smager på det. Ja. Mm. Ej, ja. Så kan du prøve det. Ja. Mm. Det smager fint. Fint, ja. Det er fremragende. Det smager som... Ja, det er fremragende. Det smager så meget. Ja, det... Det er nok dine smagsløg, der er vant til. Kig forbi en dag. Ja. Ja, kig forbi på Le Petit Maison. Det kan I sige til vores serum. Kig forbi Le Petit Maison. Ja. For en... Ja. For en himmelrigs mundfuld. Så den givet videre. Ja. Det var dejligt, at I kom forbi. Ja. Og viste os lidt om, hvordan natmad også kan serveres. Ja. Held og lykke med... Ja, tak. Med det lille hus derude. Ja, tak. Danske Mowgli, den danske Mowgli, den danske Mowgli, den danske Mowgli. Fundet i en skov, fundet i en skov, den danske Mowgli. Fundet i en skov, fundet i en skov, opfostret af skovens dyr, åh Mowgli. Ja, Mowgli. Ja, den danske, danske Mowgli. Så er det så godt som blevet tid til at sige godnat og tak for i aften, men inden vi slutter helt, så er der lige en ting, vi skal omkring. Og det er dig, Mogens Dukov. Du er lidt en specialitet her i dansk showbiz. Det kan du godt sige. Ja. Du er lige nu aktuel med dit danse-bokseshow. Boxing-danser. Vi skal se en lille smagsprøve nu, så værsgo at stige op på det grønne tæppe. Og så vil jeg bare sige tak for i aften. Nyd boxing danser med Mogens Dukov.
du ikke lige noget med. Hey, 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 hey. Du skal fandme ikke. Prøv, du skal lade tingene stå, ikke også? Hvad fanden laver du? Prøv lige at stoppe en gang. Prøv lige at stoppe musikken. Hvad satan laver du, mand? Hvem stoppede musikken? Hvad sker der? Ja, du slår mig, din kæmpe nar. Hvad fanden har du gang i? Kom jeg til at ramme dig? Kom du til at ramme mig? Du rammer mig lige midt i hovedet. Ej, fandens. Åh! Ej! Hvad fanden laver du så? Kender du det, jeg fik ind på hovedet? Har du prøvet det før? Hold nu. Så tror du, at det... Jeg fik en lige kæverasler der. Kender du den fornemmelse? At det bare snor i skallen på en? Nej, ja, det kender jeg godt, fordi det har du lige gjort med mig. Ej, hold kæft. Så sidder vi her, to gutter, der begge to har fået en på hovedet. Hvad fanden snakker du om? Gider du godt holde din mund? Åh, ja. Du er sæt med godt nok. Lad være med det der. Så. Lad være. To gutter, der bare er blevet smækket ind på skallen.